Anders i trik. God start, ikke? Andreas. Anders, sig dit stikord. Okay, ej, du har ikke noget stikord. Ha, du døde. Okay, sig din lille replik, du har der. Eller, vi har ikke... Døde nu. Vi har ikke manuskript. Okay, sig lige... Tag mine ting. Jeg brugte en hel krone på det. Jeg brugte en krone. Det er godt. Nå, men velkommen til SMG Craft. Tag mine ting, jeg brugte en hel krone på det. Ja. Jeg har fået 16 kyllinger. Lad være. Det er velkommen. Velkommen til the shit. Get my money. Hold op. Okay, jeg stopper. Åh nej. Jeg er bange! Ja. Er der nogen, der vil være med i Minecraft-rejsen? Nej, ikke lige nu. Altså, vi er lige ved i gang med en optagelse her. Okay, vi laver sikkert en video med Minecraft. Sikkert. Vi laver nok... Jamen, jeg tør ikke. Okay, det gør jeg. Ligesom alle mine kyllinger kom hjem. Jeg tør ikke. Emil kommer og spiser vores blod. Emil kommer og driller os mor. Hvad sker der, Andreas? Mikrofonen røg ned. Bare rend rundt. Miau. Nej, Emil, der er endnu en mand, der skyder efter os. Er ham der i jern? Ja, det er ham. Han kommer herned. Stop. Okay, han dræbte mig. Buka. Du kan være nede. Anders har dræbt mig. Emil, skal vi ikke gøre sådan, hvor vi dræber hinanden, til vi får diamond? Nej. Det er en god idé. Nej, jeg synes ikke, det er en god idé. Hvorfor ikke? Fordi jeg bliver dræbt. Vi skal nok at spille lidt Hunger Game. Det kommer med tiden. Det kommer med vores mor. Jeg gør det. Jeg hopper, og så slår jeg ham på vej ned. Shit, der er mange ting. Din kiste. Anders, ved du, hvad jeg gjorde? Nej. Bare rend rundt, Andreas. Rend rundt. Jeg kommer. Okay, jeg sørger for, at de bliver skudt væk. Hey, Anders, ved du, hvad jeg gjorde? Altså, da jeg hoppede ned i hullet, så ramte jeg ham der diamond-mand, så røg jeg bare ned. Jeg døde. Okay. Nå, men vi siger tak. Nej, vi gør. Vi har kun optaget 4 minutter. Så er det starter nu. 4? 4 fucking minutter. Det er max 10. 4 fucking fisk. Vi optager altså mest i 10 minutter, fordi det her det er nok ikke så spændende at se. Det er. Det der gik konsekvenser. Nej, jeg fik penge for jer begge to. Hej. Emil. Hej. Andreas? Han røg ned for lasten i går, så han er død. Er det? Er det? Klik. Kom nu ned. Jeg kommer. Woohoo. Skyd op i luften, hvis der er nogen, der prøver på at ramme os. Hugga. Jeg troede ikke, vi skulle dræbe hinanden. Det gør vi heller ikke. Andreas, stop med det der. Dræb Andreas. Jeg har lige købt en masse ting. Jeg fik Kom igen derned, hjælp mig! Jeg kommer. Med at dræbe hinanden. Jeg har lige købt så meget for en halv øre.
halv. Det kan du fandme. Jeg hjælper dig, Anders. Jeg er ikke Jeg har dræbt ham. Fuck, han er meget. Vil I have et hjerne eller andet til? Der kom, så dræb Anders mig. Yes. Skal jeg virkelig sige farvel? Nej. Ja, farvel for den her gang. Vi Nej, fortsætter episoden på. På næste sæson. I er velkommen til at gå ind på min kanal, Andreas Mikkel. Og der laver jeg også nogle rigtig gode gameplay. Du er ikke engang begyndt på nogen. Hej. Vi er ikke engang stoppet. Ej, okay, det der var bare en joke. Hvorfor skal I dræbe mig? Det Anders har dræbt mig. var ikke mig. Jo, det var. Du skubbede mig ind i lavaen. Du skubbede mig ind i lavaen. Ej, hvorfor har I så ikke fået nogen penge for det? Fordi at, det ved jeg ikke. Spørg Anders. Der kommer en ned. Jeg døde! Okay, dem der skal vi have dræbt. Nu dør jeg. Vi skal have dræbt dem! Dø! Ind i lavaen. Nå, slå på ham! Nej, der døde jeg. Du skal jo ikke smadre dit tastatur. Der er diamond, mand. Med diamond bukser dernede. Ham skal vi have ramt. Der er mega mange hernede. Nu døde jeg igen. Jeg bliver nødt til at købe noget våben. Han stod her. Vi bliver nødt til at købe noget våben. Nej. Jeg kan ikke. Vi får dem altså aldrig dræbt, dem der. Jo, jeg står op med min bue. Vi laver sådan en uki dernede. Emil, jeg står op med bue. Der døde jeg. Nej, jeg blev skubbet i land. Bare se, hvis jeg er god til parkour. Du er grimt. Emil, jeg dræbte dem med min bue op på toppen af. Er de stadig dernede? Ja, de er hernede. Okay. Jeg dræber ham. Ja. Kan vi ikke til spawn? Jo. Der kommer en. Fuck. Der døde du. Nej, vi døde. Nej. Jeg er hernede. Andreas dræbte dem. Vi var til dem. Jeg dræbte dem, men jeg døde af en anden. Er det ikke ham der med de ting? Fuck, vi kan bare høre det. Ja, jeg dræbte ham, mand, men jeg døde. Ja, en anden en. Jeg fik 2. Nu er jeg lige klar. Jeg dør! Okay, vi skal stoppe om 1 minut. Ja. Yeah. Nå, men jeg vil bare sige, at I kan gå ind på min kanal og kigge Der kommer link i beskrivelsen. på Andreas Mikkel, hvor jeg laver nogle. Du er ikke engang begyndt på nogen endnu. Ja. Yeah. Nå, men vi vil bare sige farvel. Nej! Sig. Husk at kigge min kanal. Hej.